Spillerne er Sille, og spilnavn Kurai, Chris underscore 1701, som rigtig hedder Christoffer, Steffen Jensen, som rigtig hedder Steffen, og mig, Starcode, som rigtig hedder Ronny. Og som sagt, vi vil spille Skyblock. Ja. Lad os begynde. Ja, det har Steff, det er nemlig dør lige om lidt. Dør forfærdeligt. I'm dying horribly. Okay, jeg har begyndt at lave den der lavemaskine der ting. Over ved siden træet kan ikke bare lade en græsblok. Den lige ved siden af dig, Christoffer. Det er jo træet. Nå. Nej! Steffen! Steffen, rend over mellem de andre. Nu. Det her det er en meget voldelig episode. Bare giv hende sætling, inden der er nogen, der dør. Det var fordi, at dengang vi prøvede at optage i går, der gik det lidt galt. Og som folk nok kan høre nu, det er ikke første forsøg, det her. Bare giv hende dem. Det er dem, der kommer ned ad tredje step. Mistede han alle saplingsene? Nej, den er ikke. Den er mindre, end du faktisk tror. En meget, meget voldelig episode. Hey, stem på, at placere en laveblok lige siden af dig. Kan jeg lige få et... jeg skal lave lige en workbench og en hack til mig, lige hurtigt. Jeg kommer til at lave en fejl på den nemlig. Nej, vi går lige snart, og så sammenhængen. Nej, det er en stenmaskine. Prøv at se på det der. Pres på. Prøv lige at gøre sådan her, og så gør det sådan her. Crap, det gjorde vi ikke. Lad os se. Hvor? Det var selvmord. Giv hende dem nu bare. Ja, Silke åbenbart.
Prøv lige at holde op med at skubbe sig, men jeg prøver lige at få den her maskine til at virke. Oh. Ja, nu jeg skal fortælle, at jeg har glemt at tage tid på det igen. Det må stå sådan. Det ved jeg ikke. Ellers så klipper vi bare i det. Så laver vi bare om til flere episoder. Hop. Ja. Nej. Nå, han har plantet træet. Okay, bare forlod kan du. Vi kan lige gøre det her større område større hernede. Der. Her, Christoffer, du får lige mit. Ja. Undskyld. Det er sådan en blanding af engelsk og dansk. Christoffer, du leger med livet. Det er jo godt klar over, ikke? Hallo, læg en kiste, Christoffer. Put alle tingene i. Så du kan høre Silje, hun får abstinenser. For de film. Og nu er jeg spillet prøvespladser. Tillykke. Jeg tror i starten, der laver vi et hus den her gang. Jeg begyndte på et hus, og lavede en bro bagefter. Der var mange ikke færdige projekter. Nå, vandet. Jamen, det var det, jeg gjorde sidste gang, eller hvad? Ja, vi laver ikke ligesom alle andre. Hvis du dør, så er det synd. I leger meget med livet. Bare rolig, jeg er professionel. Eller... hårdt bagfra. Nå, jeg putter lige... Op i vandet! Undskyld, det var du held. Det var ikke let at komme op igen. Nej. Okay, det gør jeg lige hurtigt. Prøv at stemme, du står i vejen. Op ned. Sådan. Det går hele vejen ned til bunden. Ja, men det er fordi, at så stopper det der bedrock, det burde have været, så stopper banen nemlig. Og så ryger du bare uden for banen. Ligesom du kan flyve opad, du kan blive ved med at flyve opad, men på et tidspunkt kan du ikke bygge mere. Hvad er det, du laver? Nej, Christoffer! Okay, så tager det lige der. Slet gå da, slet gå. Begynder du at bygge videre på vores hus? Var det på grund af, at du så mig flyve, eller?
Nej, det ender med, ligesom sidste gang, jeg hopper ind i træet. Eller jeg går over saplingen, og så vokser træet, imens jeg bliver fanget inden træet, så mister jeg mega liv og kommer ud igen. Det gik bare ikke godt sidste gang. Ja, der kommer mobs. Ellers så kan, det skal vi bruge nu. Vi skal bruge ting i snøder. Ja. Prøv at... du ved, du kan bare stå her, ikke, Christoffer, og så... Jeg har lavet det hele ud, så vi har ekstra meget i jord nu. Det er en cobblestone maskine, Sil. Ja, men cobblestone maskinen virker for evigt, så... Det er faktisk lidt dejligt. Døde du? Come on! Jeg kan stå og tape her, du har med lige. Jeg gider ikke. Jeg tape her. TP... Nå, okay. Det var eneste gang, jeg lige blev færdig med at skrive, så... Jeg kom ind! Nå, jeg tror, vi stopper episoden her.